Er du træt af, at du ikke kan nå at spise dit mad? Nu kan du tage den med på farten. Kan du ikke beslutte dig, om du skal starte med at drikke eller spise? Men det kan du nu. Med dette fænomenale trick er du perfekt. Har du svært ved at tygge din mad? Brug denne løsning. For helvede. Vi mute. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. Ikke varmt. Har du svært ved at åbne dine chips? Brug denne løsning.